Forårets profil i Superligaen, hvem bliver det? Man skal også ind for egen klub, tænker jeg. Eller hvad? Det vil jeg da håbe. Ja, det håber jeg også. Jeg rykker lige lidt frem, hvis jeg lige har noget fodterapi, men så siger jeg, skal vi ikke håbe på, at Robert fortsætter i samme stil? Så han kan jo godt blive forårets profil også, tror jeg. Det er også det kedelige svar, er det ikke det? Det er det vel, men du beder mig om, hvad jeg tror, så svarer jeg på det, og det er Robert. Forårets profil? Rasmus Falk. Hvorfor? Han har set rigtig god ud. Formidabel. Og så har jeg et lille vædemål, så det glæder mig til. Hvad er det for et vædemål? Forårets profil i Superligaen? Nummer 31. Ibsen, han gætter på nummer 31. Hvad siger du til det? Det kan måske være forårets bænkevarmer, måske. Der kan varme bænken derude. Eller turbinen. Ej, det er gas. Ja, det bliver sgu nok ikke ham, tror jeg, desværre. Det må være næste sæson. Og så tager vi efterårets profil. Det bliver så nummer 23, eller hvad? Hvad, vi går ind i foråret nu, ikke? Det er derfor, jeg siger, når du så har taget Robert, og så efterårets profil. Ja, det er det. Så må vi se, om han er væk, jo. Men jo, lad os bare sige 23, så. Who's gonna be the best FCK player this spring? This man. Victor. The best. He's the best. You are the best, my friend. Victor, er du enig i forårets profil? Hvem bliver det? Forårets profil? Der bliver... Det ved jeg ikke. Det kommer an på, om jeg bliver skadesfri eller ej. Altså, hvis jeg ikke er skadesfri, så tror jeg, at... Så kan jeg ikke se, hvorfor Robert han skulle stoppe med at spille lige så godt, som han har gjort. Men det kommer som sagt an på, om jeg er skadesfri. Meget ymmygt. I hope it continue Robert Skov. He's doing very good, so I bet on him. That's the boring answer, isn't it? Well, no. The most obvious. Maybe. I hope it continue like that. I hope it continue obvious. It's good for us, good for him. So, yeah, maybe it's the obvious one, everybody think about that. But I hope it's Robert. Robert Skov. Pilas, hvad siger du til dem, mand? Er der kæft? Pilan, der er ikke nogen, der har sagt dig endnu.